Hej, jeg hedder Thomas, og jeg er fuldstændig vild med at stå på ski. Så vinteren 2021, den ser altså lidt trist ud. Det er ikke sikkert, vi kommer på ski. Til gengæld, så kender jeg ham her. Hej, hej. Jeg hedder også Thomas. Og Thomas, jeg er rigtig glad for, at du kom. Ja. Fordi jeg er en lille smule sort inde i mit hoved. Ja, og det skal du ikke være, ej. Fordi vinteren er jo ikke død fuldstændig. Ej, den er ikke død endnu, men den burde jo være hvid. Ja. Og lige nu, der er der lidt trist stemning. Men det skal vi gøre noget ved. Ja, det skal vi. Vi skal snakke ski, ja. Og vi skal lave en helvedes masse film, ja. Som handler om ski. Og hvis man kan komme på ski, ja, så skal vi jo ikke, også på ski. Ja, for det kan godt tænkes jo. Ja. Og det kan også godt tænkes, at der falder så meget sne i Danmark. Ja, nu kan jeg ikke lade mig at grine lidt, for det er nogle år siden. Men det kunne godt være, at der kom en ordentlig dynge i år, så kunne man jo godt stå på ski i Danmark. Jeg vil gerne randonere på Himmelbjerget, ja. Og der er Copenhagen, og der er alle mulige steder, man kan stå på ski. Og der er langrenn, og så er der bare en masse udstyr. Det er der. Snakker om også. Men det vigtigste, det er at komme i vinterstemning. Ja, vi skal op med din have. Ja, det skal vi, ikke? Jo, han er fuldstændig langt nede. Jamen, jeg synes, vis mig, hvad det er, du har heromme. Jamen, velkommen til, til bjælkehytten. Vi kalder den faktisk Schweiz. Eller Schweizerhytten. Du har en bjælkehytte i haven? Ja, det har jeg. Det er vores gæstehus. Og den var her, da vi flyttede ind. Vi har så gjort den lidt mere sådan alpeagtig. Og vi kalder den Schweiz. Hvorfor det lige blev Schweiz, og ikke Østrig, ikke Frankrig, ikke Italien, det er der ikke nogen logisk forklaring på. Jeg tror bare, Schweiz, det lyder lidt fint. Altså, det er jo fint nok, og hytten er fint, men det her, det er Humlebæk, ikke? Der mangler jo ligesom en bjergkæde derude, ikke? Ja, det gør det. Jeg har tænkt over det, ja. Og vi kender en, der hedder Kasper, som har et trykkeri, og ham kan jeg godt lokke til, tror jeg, at lave sådan et 4 meter langt bjerglandskabsbanner, vi kunne stille op her, sådan så at udsigten, det bliver sneklædte bjerge. Ej, det er cool. Og ikke dansk efterår. Okay, hvad er det, vi har gang i her? En masse film til nettet. Yes. Som skal køre forhåbentlig hele vinteren. Ja, og der kommer, og de kommer bare i en lindstrøm. Præcis. Om alt muligt. Yes. Og hvis der er nogen af jer, der har et eller andet, I gerne vil have behandlet, bare det handler om ski, så skriv til os. Er det ikke bare det? Ja, så prøver vi at tage dem hen ad vejen. Ja, ja. Men vi vil selvfølgelig gerne tale om alt, hvad der har med skiferie og med vinterferie det hele taget at gøre. Og det er både udstyr og det er steder. Vi skal prøve at behandle det hele så godt vi kan. Nemlig børn på ski, afterski, skistøvler, skistave, bjælkehytter. Præcis, hygge. Og nu skal vi lave et skistativ. For første gang. En skirack. Lad os komme i gang. Så laver vi den her 180, ikke? Så skal vi bare have hjernet noget igennem der. Hvis vi laver et skistativ, skal vi lave det ordentligt. Sådan. Det ser da okay ud. Det her, det er afstiveren. Det er den, som skal sørge for, at stativet ikke klapper sammen. Well done. Well done. Vores, den skal lige males, så der skal lige tørres lidt lige male. Vores første skiholder. Hvor mange af dem her stammer fra containerpladsen, og hvor mange af dine egne gamle? Og der er ikke nogen af de her, der er mine egne gamle. Og jeg har faktisk aldrig... Jeg har haft Dynamic-ski, som er... Det er jo Atomic, der laver dem. Det er jo håndbygget ski. Ja. Men de her dynestart, dem har jeg aldrig selv haft et par af. Så de tre par, der står her, de er i hvert fald fra containerpladsen. Hvad så, Thomas? Skal vi tage alle dine ski ud, eller skal vi... Ej, jeg tror ikke bare, i dag, vel? Bare lige, der bliver fyldt op, ikke? Sådan, så det ser ud noget. Jeg tror også, det er nogle stave, for det bruger folk jo også, ikke? Er det dine egne? Nej, de er for genbrugsstationen. Vi skal lave et program, hvor vi nørder med forskellige typer ski. Ja, det skal vi. Og hele udviklingen. Ja. Og der er det jo altså fedt, du har alle de her gamle. Ja, det er det. Så skal vi igennem alle bindingerne og fangremme og skistopper og... Lige præcis. Jeg har faktisk et enkelt par, tror jeg. Så hvis I vil vide noget om ski, og få den der oplevelse af at stå på ski, ja. Så skal I bare følge med, ikke? Og hvis I har nogle spørgsmål, så skal I ikke tøve. Bare ind med dem. Ja. Så skal I forsøge at besvare dem, så godt vi kan. Vi kan besvare alt. Ja, ellers så googler vi det. Ja, ja. Ellers så lyver vi.